Thank you.
trække bukserne op, inden den kommer på videoen. Yeah.
der, der så er igen lidt mørkere, der så går det. Det er sådan, at hvad så, den fik det bedre efter, eller hvad? Ja, det ved jeg, den er der ikke. Den er ikke. Der har ikke været noget efter. Men nu holder jeg heller ikke stille, uden at skrue helt op på varmeapparater. Ja. Jeg tror bare, at næste gang, der skal man droppe den tur, det er, ikke? Ja, det var i hvert fald en her i udkørsel, var ikke mere, ikke? Nej, det var helt sindssygt. Har jo været mere andre år, hvor det har fungeret fint. Ja, det har vi da også, hvor det, ja. Der var ikke noget, men altså, der har været så mange, så det var, ja. Ja, ja, jeg synes, der var noget, vi kan tyde på, når folk kom det ikke der. Nej, ja. Ja. Så blev det jo. Det er fint, at man kan hjælpe hinanden. Ja, helt sikkert. Vi har vand med, hvis der. Jeg tror også, jeg har en enkelt liter, faktisk. Men, Det er meget rart at have med, ikke? Der er ikke nogen problemer, men... Nej, det er nogle gamle biler, ikke? De passer sådan på.
Ja, da vi var oppe i Sverige, havde vi jo flaske retning, ikke? Ja, ja. Men man fik ikke forstået, at de der svenske biler, man ser med øvrigt. Og Roskilde. Ja, jeg ved godt, de kommer til at holde i kø her uden. Nej, det gør de. Det var heldigt, da vi kørte på Frederikshundsvej, så skulle vi lige ind i klubben. Ja, ja, det er helt vanvittigt, at den er så meget, ja. Ja. Så. Ja. Jo, den skal vi overse. Ej, nej. Hej, ud. Nej, nej. Det er bare ærgerligt. Okay, ja. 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 Altså, han kunne også bare holde på en rutevejle, ikke? Jo. Det er sjovt. Det er sjovt nok. Det er jo også det, de gør nede ved klubbilpladsen der. Så holder de der. Det er også godt klar over, når det er tomt, der holder det. Det er baksensor på, tror jeg. Nej, det er der ikke. Så kunne man lige tjene der med en nose-mobil. Ja.
Ja.